Tende do sanji chomden de shar shu pikabla nima jagarla ni jarbo ji ge ene sangje la shu parata nga ni chhe du ya tende che kokap mindus wa ani nga ani jarbo indu kala mimang ge che du la ta lega mangbo tene chila chabo le indu ani nga la ani chöla jugage kokap di yomares ni sanji chomden de karison samar yores la kare yores la na churang kadu khomba chung churang deyang de churang yama doi kabi nanda yana churang khala sawe kabi nanda tuju sem kadu khombe kabla tenchwe ji yore di kares la baina ni semjen thamje ni dungal le thawa sho semje thamje ene howa ne thone sangje ba sho sembe samlo dang tegana je ene rangi diji phenzon soba semje thamje la ma te semje ge leng ba thamje ngarang ge chulang samba ti chang ene khadu yang gom chugres ba ma nyewi kabla gom chugre ya langwi kabla gom chugre ane khadu khumba yung do cheyore ti de charang ge chesong hina 대가랑 빼 아니 최자 첨부 제여레스 대긴 되불라 차랑 다동양 빼 유능부 봐도 잡부 첨부 저와 랭그레스 양자 대야되는 미기 잡부 마인 바 사기 잡부 렌당 망부 봐도 델레장 다롱 양수나 빼 망부 빼 디지 망부 터에게 여레 근데 또 차랑게 냠렌디 아니 현바 장죽 셈세디 På Buddhas tid var der en konge, som spurgte Buddha, hvad han skulle gøre, fordi han havde ikke tid til dharma-praksis. Og fordi han havde travlt med at skulle ligesom sørge for sin befolkning. Og der sagde Buddha, det du kan gøre er, at du kan, når du bevæger dig rundt, og når du gør alle de ting, du skal for din befolkning, så skal du meditere på at ønske dem alt godt. Og du skal ønske, altså du mentalt ønsker at befri dem for al lidelse. Det er i sig selv en praksis, man kan gøre på et hvert givet tidspunkt. Hvad enten man bevæger sig rundt, eller man spiser, eller hvad man end foretager sig, så er der intet til hinder for, at man kan tænke sådan, man kan træne sit sind sådan på et hvert givet tidspunkt. Og det er en meget stor form for dharma-praksis, konstant at tænke sådan. Og så sagde Buddha til denne konge, at i og med, at du opretholder den her praksis nu, hvor du er konge, det vil igen lede til, at du i fremtiden også vil blive født som konge, og ikke bare konge af mennesker, men gudekonge. Og på den måde kan du opbygge mere og mere stor fortjeneste ved at opretholde dette ønskende bodhicitta. 대가나 이제 이 상제 좀 된 되게 가래송을 슬라바이나 미직라 아니 상제 빼 망보직라 아니 뭐서 말아서 미다 미투와나 신체네 와 미직이 상제 망보직잘 아니 상제 된서 탐제라 메토기 쳐바라고 다 된데 쳐바자 전부 된데 지하 고급 중나와 밑에 빼 소남 자전부 사여와 이나양 상제 송래 대회 양소남 쳐야지 여레스 아레스나 니이나한다 semjen이나한다 다 되나 미도 카셰지기야나 나디기야나한다 나나 semjen도 오데 든도도다 데 카셰페 냥네 데데요나 앞에나 야나 든도 주종아도 니나 미주종아도 데 강알 테네 랑게 통용도 갑라 아니 랑게 오 콘조 덴데 강알 냥도 디 강알 데레 타로와쇼 콘조라 데보 종아쇼 삼바 펜셈 대야 semjen 탐지 계자 말에 카셰지라 와 카셰지라 와 semjen 카셰지라 semjen 주 야나 니슈도 지라 와 덴데게 삼로 당와 데
상제 탐제라 추박과 이 수남 야침부 빼레데 대회장 선전 간실라 펜센 잠제도나 이 수남 채워요. 상제 중. 근데 인도다 이 선전 가시기 저와 당아란서 두다도 선전 탐제 사무나나 아 수남 야침부 요바디 셰마고 버와. Den 상제기 det bedre sådan. Og Buddha gav et eksempel på kraften af det ønskende og gavnende sind, positive sind. Og eksemplet er en sammenligning med, hvis der er en person, som offrer blomster, Sanjay Chamtila Metok Punagi Mitik Yønner. Ja, Mitik Punna. Den der Kokaptuna Mitikla. Hvis der er et menneske, som offrer blomster, som får muligheden for at ofre blomster til alle buddherne, velkommende vil selvfølgelig opnå stor fortjeneste. Men endnu større fortjeneste end det vil det være, hvis man, når man ser nogen, der lider, hvad enten det er mennesker eller dyr, og bare en begrænset gruppe på måske 10 eller 15, som man ser, og når man ser dem, så tænker man, jeg ønsker, de må være fri for den lidelse, de oplever. Et sådan tanke og et sådan sind opbygger meget større fortjeneste, end det at give blomster til alle buddherne. Så hvad så, hvis vi tænker, at vi ønsker at gavne og fjerne lidelsen fra alle levende væsener? Prøv at tænke, hvilken stor fortjeneste, der ligger i det. 근데 너다 멤버 셈세 또 셈기 삼바삼 슈침부제 대학이 냠렌지라 멤버 셈로와 단니바 데데네 주바 창주기 셈스 주바 창주기 셈세도 칼라 데네 랑기양 노에서 게와사네 양나지가 짐바타야게 냠레 땅볼라 짐바타야 양나 데네 콘초라야 초바프르에게 와 근데 치와도 대가나시 에네 술dim라도 랑기 르기 미게와 나기 미게와 이기 미게와 룽아이스 미게와 디바딩아 치기메 삼베 로 디술dim로와 아니 양 콩로 기체 라소바 중나 양 셈디 저바곰토야 로와 저베냠네 대가나시 에네 아니 게와두발라 베줄 치와디 와 짐바타야라 베줄 ane sudim sunga da soba komya la bezol chewatila chundu nyamne chirwa ega na she tene ngapa ti samte ane soso ge samti tene migewa chosu matang ne ane samti gewa ki samna sechi tu neya yana sangje ge kuthaya yana ane samje thamje dungale thawa sho samba tende chamba ta hinje ge sam tenzo thamje ta samde rwa 아니 두바디다 셰랍로와 근데 또 셰랍 세티 가상 나와디 지바레 나와디 탐제 랑기네 마레 스와 나서 근데 또 아니 데탐제 아니 친지 로기 로레 근데 또 근데게 로기 아니 로 탐제 파강네 동상하나 내야디 셰랍 기념네로와 근데 두바 찬주기 셈 바로도 침바 독세지요와 지다디 파르도 침바 독세야디 칼레 카부케 마레 코 림바체네 와코 니마타바 중 니마타바 치토나 야보로와 디메나야 갑갑라 치바이나 코 지초게르 와 덴데인도 아니 덴데기 게와 치비 갑라 미유디 나랑 펜토야 치도 마사네 신심전 탐제 니 짐바당 수준다 가르치바디 이 게와데 신심전 탐제라 해야지 도인 심전 탐제를 동안에 타와 심전 탐제 상제 토에지도 니 게와데 수치교 삼나 아니 주바이 창주선 아 멤버 창주게 semzam tem바티야 에스남 쳔보레 당메바레 대회장다 주바 창주게 sem지 아니 지토바 이나 아니 소남디 메세게다 저마토에 소남이 바상제 송 Så det gavnende sind, at opretholde konstant en attitude, hvor man ønsker at gavne andre, det er det, der kaldes det ønskende bodhicitta, som har enormt stor fortjeneste. Og den anden type er så den engagerende bodhicitta,
hvor vi med den ønskende bodhicitta, så går vi ind i at praktisere de 6 paramitaer. Vi praktiserer gavmildhed for andres skyld. Vi ofrer til Buddha, Dharma, Sangha for at gavne andre. Vi opretholder den etik, hvor vi ikke udfører negative handlinger med legeme, tale og sind, men at vi engagerer os i positive handlinger med legeme, tale og sind, og det gør vi for andres skyld. Når vi bliver gale, sure, vrede, oprørte, så praktiserer vi tålmodighed for andres skyld. Og vi gør alt dette med iver og entusiasme. Så engagerer vi os både i gavmildheden, i etikken og i tålmodigheden meget flittigt. Det er så den 4. af de 6 paramitaer, det er fliden eller entusiasmen. Og den 6. eller den 5. er jo så altså meditation eller koncentration, og det refererer til, at vi husker på alle buddhaerne. Vi mediterer på kærlighed og medfølelse. Det er det, der ligesom er vores meditation her i sammenhængen med det engagerende bodhicitta. Og som det sidste, så udvikler vi visdom. Og det er alt sammen jo noget, vi gør motiveret af til at gavne andre, for at kunne gavne andre. Ikke blot for at kunne gavne os selv, men for at kunne gavne andre. Der øver vi os at se, hvordan fænomener ikke har nogen sand eksistens, hvordan de er uvirkelige, og vi sørger for at modarbejde de fejlopfattelser, vi har om fænomenernes natur. Det er det, der er visdom. Og det er praksis, som man kan praktisere hver dag, og hele tiden kan man have fokus på, at det her, det er altså praksis, man engagerer sig i for andres skyld. Og det er det, der gør det til den engagerede bodhicitta, som er nummer 2 af de 2 slags, det ønskende og det engagerende. 가장 아주 상하게 초유고를 깨지셔 봐라. Både. 상하게 초유들라 때문에 무릎니 송거래. 투몽깅 어둡세야지 당 초깅 어둡세야지 이어. 투몽깅 어둡세도 상하게 초유득디긴데 아니 산제 마토지 파르돌라 아니 제와 된조 제와다 제와 상부장장 제와 약보장장 와 대야되니 왕첨보 절보첨보 플라이 접보다 라네스 된대기 사자도보다 된대를 제와 링게래 딜라데네 상하게 쳐두발라 때네 딜라 투몽깅도 투몽깅도 라서 때네 상하게 미우조디 카레슬라나 초깅도 도야 돼. 네. 초깅도 디 카레스나 가상 추구추 원도 주네. 아니 구승지랑시 상제 차도야 돼. 이 차수만이나 상하게다 미우조디를. 네. 초깅도 도야 돼. 이나양 장주기 셈 대마시네 와 장주기 셈 찌까 매비고네 아니 상하게 쳐라 도네 아니 소소기 치도 나랑 되니 추구 톱구도 나 꾸르스 제도 나랑 기치도 장바 삼로 땅네 아니 라곰 냠바 탕 된데 가서 가래직 제바 이나양 아니 장주기 셈 매나 초빙으로 톱투고 말 추구 좀 온도 줘야라 탑시 가서 지나양 추구디 용수도 같이 톱투고 말 가르치는데서는 콜라 장주기 셈 창요 말 근데 인도가라 이나다 상하기 최 짜천부터 지기어가 인도 투몽으로 톱그 나솔라 근데 인도 장주기 셈 마제 파도 네 최짜천부 간데질 주소나야 타도 아니 제부 상부 네 초빙으로 톱탑과 매바 근데 장주기 셈 세야디 에 개천부 장주기 셈 매바이나 태바천부 최고한 차기요 말 태바천부 최차토 매나 아니 상하디 최를 더소하나 상하디에 태바천부 최 상하 차기 말 아니 된대게 아니 상하이 냠내데 힌두 나라요 라고면 햄바타야 상마요 건조 낭바찌빠찌장요 건조라 징고르 된치야도 상마요 얘나야 건조 장중샘 튕겨 말 소소체도 건조 제대와 돼서 투몽으로 마도 초공으로 토겨 말
근데 너 아주 장주기 쌤 대마신 근데 지대와 이나 아니 힌두기 최대 지바지자마도 디부 아니 초도 주바 초공도 나게 말했어. Nå, sådan. I går der talte vi om den hemmelige mantrayana-praksis, og når man praktiserer hemmelig mantrayana, så kan man opnå særlige evner eller siddhier, og der er den almindelige slags og den mest excellente slags siddhi eller evner, som man opnår som et resultat af hemmelig mantrayana-praksis. Den almindelige evner, man opnår, det er, at ens fremtidige eksistenser vil være meget positive. Man vil have meget gode omstændigheder som et resultat af hemmelig mantrayana-praksis. Det er de almindelige siddhi eller evner, som man opnår som et resultat af hemmelig mantrayana-praksis. Og så den anden niveau af siddhi, det er virkeliggørelsen af Dharmakaya, som vi hørte om i går. Hvordan man faktisk aktualiserer og opnår den oplyste Buddha-tilstand. Det kaldes den ekstraordinære eller den excellente form for siddhi, som man kan opnå som et resultat af hemmelig mantrayana-praksis. Men hvis man gør hemmelig mantrayana-praksis uden bodhicitta, så vil man aldrig opnå det ultimative resultat. Hvis man praktiserer hemmelig mantrayana med ideen om selvisk interesse, altså for sin egen skyld, at man praktiserer yidam-praksis, visualisering af sig selv som yidam, man reciterer mantra osv. Det kan godt være, at man kan opnå den første form for siddhi, nemlig at det kan forbedre ens situation i fremtidige liv, men det vil aldrig lede til det ultimative resultat. Så derfor er bodhicitta fuldstændig nødvendigt, især i hemmelig mantrayana-praksis, fordi hvis der ikke er bodhicitta, så er det ikke engang mahayana-praksis. Og uden mahayana, så er ens vajrayana ikke engang buddhistisk. Så er den præcis ligesom de samme metoder, der bruges i hinduistisk tantra-praksis, som så altså aldrig vil lede til det, vi kalder det ultimative resultat inden for buddhismen, som er den fuldstændig oplyste tilstand. Derfor er bodhicitta fuldstændig afgørende. Ja. 근데 또 아는 아주 상하기 최도 라곰 햄바탕 근데 집에 가라 딩훈라 아니 장주기 셈 당부 곰고 근데 또 아니 라곰 아니 햄바탕야 돼 아니 셈전 탐제 아니 코왈네 단네 상지교의 지도니 지기에 디체도 아니가 아니 초기 우두디 토비알라 아니 베줄 지기 삼네 셈디 텐네 아니 상하게 철라 최디 두고. Og derfor er det, at vi før ved enhver praksis, enhver hemmelig mantrayana-praksis, før enhver meditation på yidam-praksis, at vi husker os selv på, hvorfor er det, vi gør den praksis. Hvad er hvad er målet? Hvad er formålet? Og det er altid ønsket om at gavne andre. Altså. Deni har jagarla joje atisharwa. Joje atishadi ani pemseki kebachembo. 대가나시 애니 상하기 최기 냠내 용수 도바 신게. 와 상하기 최 용수 도바 신겨. 이나양 양 코랑기 레드부지게 공기 투라 장주기 셈 넘버 타바치네 제투기어 말 장주기 셈 와 근데 너 장주기 셈 디제라 코랑라 강을 튀겨
Laso. 조제라 Laso. 데네 제준도마게 아니 조제라 아니 차랑다 아 인도네시아게라 데네 라마 셀링 파티 제가 도고레스 Ore. 아니 차랑디 라마 때네 아니 디기잖아 아니 장주sem기 최슈구레스 아니 디초 도와이나 아니 차랑 줄라 아니 장주기셈 도와디 제토가 중그레스라는 송네 아니 조제디 인도네시아라 자가르네 페바르와 디카블라 텐상기 튼제 요마르와 근데도 사자망보 봐도 곰바보고야 잠소 쳔보네 갈고야 되니 투징 나라 아니 투징 담에 그거잖아 또야 다와 투스 고레스나 고르티카나 페겔레가 니 조제 페겔레네 아니 라마셀링 바세야 될라 누나 로중이 돼봐 Laso. 아니 장주 비셈 최대도 쇼 장주 비셈 남네도 콩살체 콩기 지나블라 때네 아니 조제라 장주 비셈 넘버 타고 주와메 바치 차바 근데 인도 상하기 최 찍고 되기에나 네 상하기 최대 조제라 차상여 이나양 되기메바 장주 비셈 디양 패키지 부이바인도 아니 믹스기 장주 비셈 넘버 타고 템보제 치도라 조제디양 네 라마셀링 발라테 타rumbupa도 강암 가 망보제베 에너지레스 Laso. det er en package mores. Der er historien om Atisha, som var en meget lært, og som var også meget dygtig til al hemmelig mantrayana praksis. Men han havde svært ved at huske på bodhicitta. Det var ikke så nemt at have det med i praksisen. Så på et tidspunkt så fik han en besked fra Tara, om at han burde opsøge en guru i Indonesien, der hed Sherlingpa, og fra ham modtage transmissionen eller belæringerne om bodhicitta, som så skulle hjælpe ham med at huske på bodhicitta, og han skulle hjælpe med at huske ham på, hvordan man altså virkelig får en stabil erkendelse af bodhicitta. Så Atisha han rejste så fra Indien til Indonesien, og på den tid var det en meget besværlig rejse, som endte med at tage 6 måneder, lange måneder, med mange vanskeligheder undervejs. Og så nåede han frem til Sherlingpa, hvor han så tilbragte 12 år med at lære om bodhicitta, og med hans velsignelse opnåede han så en stærk og uforanderlig erkendelse og aktualiseret erkendelse af bodhicitta. Og det viser, eller historien illustrerer så, at det ikke er nok at være dygtig til mantrayana praksis for eksempel, men det er fuldstændig nødvendigt at også have forståelse og erkendelse af bodhicitta. Altså. Da den kasang ni ma shloka chishine chiklagin wa Laso.